På torsdag skal du smide alt, hvad du har i hænderne. Drengene fra Great Danes MC inviterer til Carmeet. Kom og mød nye mennesker, vis de nye slæde frem og oplev den nye DLC med nogle badass motorcykelentusiaster, som i dagens anledning har skiftet kværnene ud med nogle freaking awesome no-riders. Skynd dig at tilmelde dig, der er kun plads til 30. Frontier. Torsdag den 22. kl. 20. På en PlayStation nær dig.